Jeg henholder mig til, at jeg har ret til ikke at udtale mig. Er det det, du har gjort ved ham, der gør, du synes, du har ret til ikke at udtale dig? Jeg henholder mig til min ret til ikke at udtale mig. Ja, det er meget flot sagt. Er det en replik, du har øvet dig på? Jeg henholder mig til min ret til ikke at udtale mig. Jamen, det er der forstået så.